Det er jo fra Otto. Julegave fra Otto, hva'? Du er dygtig, Jens. En lille spade. Det må du ikke sige på kameraet. Ikke filme mit råd. Den er fin, hva', Enzo? Det hjælper ikke noget. Kan du selv åbne den? Nej, det gør du ikke. Jeg kan lige åbne en lille. Sådan. Kan du sætte ind? Kan du bruge poterne? Ja, se, så holder du det. Så. Er du dygtig? Det var flot. Det var flot. Skal du lige have lidt hjælp, Enzo? Ja. Wow, den var fin. Sådan en hel en til Enzo. Ej, hvor sødt. Hvad? Sådan en hel en til Enzo. Ja. Yeah. Den der tager med lige. Der er klips i Enzo, hva'? Skal du have en ting af den? Jeg skal se, om jeg kan få en lille ting ud. Se. Jeg skal have den her i stedet for. Sådan. En hel sok.